Så skal vi til det. Africa Rising. Vi har jo, vi samler jo ind her i Danmarks Indsamling, og vi har også haft fokus i programmet på nogle af de danske virksomheder, som har gang i projekter i blandt andet Afrika, som jo hjælper, som er en direkte hjælp til den lokale befolkning. Så derfor så skal vi nu sige god eftermiddag til Leon Møller, direktør i skiltefirmaet LM Sign, og med på en telefon fra det eksotiske Sønderborg. Sønderbronx. Hej Leon. Ja, hej. Skal vi ikke lige rulle tiden lidt tilbage, fordi hvis vi spoler tiden tilbage, så får du en dag en opringning fra håndværksrådet, om du kunne tænke dig at være med i et projekt i Uganda. På det her tidspunkt, så er I din virksomhed 6 medarbejdere. Du var lidt skeptisk til at starte med, ikke? Lidt. Jeg var meget skeptisk. Jeg troede, det var telefonfis. Men der kom så et besøg fra projektlederen ned fra Uganda et par måneder efter, og han overbeviste mig om, at det var en god idé at tage derned og prøve at se, hvad der sker dernede. Og det gjorde jeg. Det var jo Uganda, det var jo mørkt, og det var jo, jeg kendte ikke noget til det, men jeg tog turen og fik nok lidt oplever eventyrlyst i maven også. Fordi det ender med, at der i dag i Uganda står en fabrik, som producerer, Pelle, hold godt fast, danske vejskilte. Så der står vejskilte i Uganda, som er danske. Og hvad hedder det, Leon? Det er en fabrik, som du laver sammen med en mand, du møder dernede, der hedder Jeffrey. Kan du ikke lige kort fortælle historien om den mand, som du driver fabrikken i Uganda sammen med? Jeffrey, han er jo en meget hjertevarm og god fyr, der startede for en 20-25 år siden på en veranda til en restaurant. Det eneste værktøj, han havde, det var en pensel. Han skulle gå 12 km ind om morgenen og 12 km hjem om aftenen. Det han så lavede for kunderne, det var skilte, og der sad han og malte dem, og så gik han ud og afleverede det til kunderne. Efter et stykke tid, så har han tjent lidt sammen, så fik han en cykel. Det var fremskridt. Og i dag, der har han så bygget sin egen fabrik, og han har 80 ansatte. Og Standard Signs i Uganda er en af de største fabrikker i Uganda. Ja, men Leon, det går ikke helt glat, for han har fået en cykel, vel? Nej, det gør det ikke. Der sker også det, at han en aften står derhjemme alene i deres lille hus. Det er 30 kvadratmeter, og der bor de 5 mennesker. Og det er et hus, han har fået. Først har han tjent sin cykel, så har han stille og roligt tjent flere og flere penge, og så har han endelig kunne købe sig et hus. Nej. Han har lejet sig ind i et hus. Det er ikke hans eget. Men de har jo selvfølgelig nogle ejendele, og han bliver så... der kommer nogle 20-knægte og vil skyde ham. Og så siger han, jamen hvorfor vil I skyde mig? Hvad sker der? Det er der ingen mening i. I kan jo bare tage mine ting. Og det gør de også. De tager alt på nær hans underbukser. Fra den dag siger han til sig selv, nej, nu skal det her stoppe. Nu vil jeg gøre noget. Jeg vil tjene nogle penge. Jeg vil bygge noget op. Jeg vil ikke være på det niveau her. Og det har lykkes for ham. Og det er det, som du i dag blandt andet laver sammen med ham, de her skilte i Uganda. Det er det nemlig. Leon, kan du ikke prøve at fortælle, hvordan er hverdagen blevet forandret for de mennesker, som er ansat på din virksomhed i Uganda? Jamen, det er jo sådan, at vi bygger det op, så vi har de danske arbejdsmiljøregler og sundhedsregler. Så vi har haft noget undervisning i støjproblemer og øjne, og vi har haft undervisning i malaria. Hvad sker der med malaria? Hvordan kan man modarbejde det? Og vi har udleveret malarianet, og vi har udleveret arbejdstøj, sikkerhedssko. Og det næste, vi arbejder på, det er, at de får et årligt lægetjek, og vi får lavet noget rent vand til dem. Og så skal vi have nogle mikrosolaranlæg. Det har vi faktisk allerede i gang dernede, ud til vores medarbejdere, så de ikke sidder med lamper, med ild og sod og et dårligt lys. Så sådan at hjælpe på sådan en helt praktisk plan, kan man sige. Ja. Jeg synes, det er en fantastisk berigende og rørende historie at høre. Og det er rigtig dejligt at se ting vokse. Selvom vi også vil have noget forretning ud af det på et senere tidspunkt, men allerede nu kan vi se, at tingene vokser, og tingene bliver bedre, og der sker noget for folk og for ham selv og for landet dernede, hvis man kan sige det sådan. Leon, og der har vi jo en stor hjælp i Danida. Leon, jeg vil bare sige til sidst, jeg ved jo, at du har en lille ting med til os, ud over det her gode projekt, du har gang i. Jeg har været nede og grave i kisten, selvom der er langt ned til bunden, så er der alligevel en lille donation på 5.000 kroner til jer. Hold kæft, hvor er det sejt. God, Leon. Tusind tak, Leon. Og tusind tak, fordi du ville være med. Det er jo fuldkommen fantastisk at høre den her historie. Velbekomme. Og skulle det være en anden gang, så siger jeg bare til.
Glimrende. Gerne. God dag.